Det var på Takao-bjerget, der ligger uden for Tokyo, jeg første gang fandt Tengu. Der er mange japanere, der tager derud og går tur i bjergene i weekenden. I boderne for foden af bjerget er der t-shirts og kager og masker, som portrætterer den karakteristisk rødnæsede fyr med den lille hat og de høje japanske træsandaler. Da jeg var der med Rasmus, gik vi rundt på bjerget og morede os over manden med det røde ansigt. Hjemme besluttede jeg, at han skulle være med i historien. Sidste år tog jeg sammen med min søn Frode tilbage til Takao for at gense Tengu. Tengu er oprindeligt en yokai, et overnaturligt væsen, der bliver dyrket i de japanske bjerge. Mange japanere tror på ånder. De mener, at naturen er besjælet. Tengu er tit afbildet med vinger og næb, en blanding af fugl og menneske. Det er godt at holde sig gode venner med ham og de andre natur-yokaier. Hvis man ikke viser ånderne respekt, ved man aldrig, hvad de kan finde på. Det siges, at Tengu engang snappede en overmodig bjergbestiger og smed ham nøgen ned midt i Shibuya Crossing i myldretiden. I historien er Tengu kannibal. Det er noget, jeg fandt på, fordi jeg engang hørte om en tysk kannibal, der var så ensom, at han annoncerede efter en ven, og da han endelig fik en, spiste han ham, så han altid kunne bære sin ven med sig indeni.